Jeg er taget til Aulum, lidt uden for Herning, for at få en snak med Bent, som står her. Fordi Bent, han kører i en Volvo EWR 150e, men det er ikke en helt almindelig 150e'er. Nej, den er lidt specielt bygget. Vi har fået den bygget op ved City Group op i Sverige, som er Volvos samarbejdspartner. Men hvad er det, den kan? Jamen, den er bygget op med hurtig skift på doserbladet i stedet for et almindeligt doserblad. Så har vi taget en hurtig skift fra en gummiged af bygget på derude. Og så er der bygget olie ud til, at vi kan sætte en kost på. Og jamen, så er der bygget en Incon tiltrotator på med EC-oil, hvor vi kan tilkoble redskaberne uden at skære ud af kabinen. Og så har vi fået designet den vogn der fra Western af, hvor det er sådan, at vi kan åbne siden manuelt ind fra kabinen af, hvor vi så kan tage pallegods ind og ud af vognen, uden at skære ud af kabinen. Men alt det her, den kan, hvad skal I bruge det til? Jamen, det gør jo, at dagligdagen den bliver nemmere. Vi kan være mere effektive, når vi er på pladserne, og jamen, det hele det bliver bare meget nemmere med det rigtige udstyr. Hvad er du mest glad for omkring din maskine? Jamen, det er jo, at det er lidt af en multimaskine, den her, og så kan vi komme rundt med den alle steder, så snart der er en 2,55 meter, så kan vi jo komme ind med den. Og den fylder ingenting ved, at den ingen bagende har, så vi kan arbejde næsten ligesom det passer os ud over mellem bil og hus og sådan noget. Og så er det jo nemt, når det er sådan, at man kan køre rundt fra plads til plads hurtigt og snil, uden at skal have lastbil og blokvogn ind. Er der marked for alt det her? Jamen det er der jo, fordi at i dag der kigger man jo på effektiviteten. Når det er sådan, at du giver pris på noget, så skal det være hurtigt, og det skal være effektivt. Hvad betyder den her maskine for dig? Jamen den betyder jo rigtig meget, fordi det er en, jeg selv har været med til at få bygget op helt fra bunden af. Og ligesom du bestiller den, så siger du, vi ved egentlig ikke helt, hvor meget vi har til den at lave, men alligevel så har den på 11 måneder kørt 2100 timer, så noget må der alligevel have været at lave til den. Jamen, da vi bestilte den i sin tid, der vidste vi ikke rigtigt, hvad den skulle lave. Men vi havde en idé om, hvad den skulle bruges til, men det var jo mere, man kan jo ikke tage ud og finde arbejde til noget, man ikke har jo. Så vi gik ud, da vi vidste, at nu kom den omkring der, så skulle vi jo ud og have fundet arbejde til den. Og det har vi så fundet, hvor vi kører laver alt muligt. Men et er alt det ydre, hvad den kan ud på armen. Noget andet er herinde i førerhuset. Hvad sker der her? Jamen herinde der er den jo bygget op med Incon håndtag, hvor vi har bygget al styring i, både hjulestyring, og vi kan styre vognen derude fra, og doserbladet, og jamen det er faktisk det hele, vi kan styre fra joysticken af, med den høje Hightflow udstyr olie derude, kan vi køre fra joysticken af, og så har vi jo monteret en Leica 3D GPS styring, som vi kan se alt det hele, når vi graver efter, det er monteret med CodePilot. Og så har vi 360 graders kamera, så vi altid kan se, hvad der sker rundt om gravmaskinen. Fordi der er mange blinde hjørner på sådan en gravmaskine. Du har selv været rigtig meget med ind over, hvordan det hele det skulle bygges op. Hvor vigtigt er det for dig, at du sådan har haft fingeren på pulsen hele tiden? Det er meget vigtigt, fordi at, jeg har været to gange i Sverige og se, dengang den blev bygget deroppe. Der var den oppe i to måneder, hvor den blev bygget. Og så kom den til Danmark, hvor den også var i to måneder nede på Volvos værksted nede i Tavlo, hvor de sidste ting blev bygget på og monteret af de andre forskellige forhandlere, der har haft fingeren med i spillet. Så det er jo lidt specielt, og så den her er jo bygget op med vogn efter, og jamen, der er lidt lys og lidt lamper og lidt daller på, så det ser jo lidt godt ud det hele, når man kommer kørende. Og ingen træsko i førerhuset? Nej, ingen træsko.